Den legede Emil med. Kan du give den til Emil? Giv den til Emil. Jo. Bum, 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 bum. Og der skulle han lige trækkes i håret. Fik du et hår, Malou? Hvad? Hun stod som under noget herinde. Tager du alle legetøj fra den? Skal du ikke prøve at give noget til den? Prøv at give dem telefonen tilbage. Den er til Malou. Det er til Malou. Der er nogen, der ringer til Malou. Kan du give telefonen til Malou? Ej, Theodor, du.